Hvordan starter kunst? Det starter som regel med, at man får en idé af noget, man har set, noget, man har jagtet. Og så laver man så en problemstilling. Man tænker over, hvorfor det er sket, hvordan det er sket, og hvad der vil ske i fremtiden. Det er også noget, man interesserer sig for. Hvis man for eksempel interesserer sig for naturen, så er der tit og ofte problemstillinger om naturen, for eksempel med den globale opvarmning eller et eller andet. Og man vil også gerne kommunikere. Altså man vil gerne komme ud, man vil gerne give en oplevelse til dem, som skal se den her kunst. Give dem en oplevelse og komme med et budskab. I gamle dage, der tænkte man meget på kristendommen. Altså man meget religion over samfundet. Man måtte ikke tænke på Big Bang, eller man må ikke have et naturvidenskabeligt syn, fordi så ville man blive sådan smidt ud af samfundet, og kirken ville ikke have en, og folk ville ikke rigtig synes om en. Man var også meget overtroiske. Men så senere hen, så kom der så nogle videnskabsmænd til og sagde, at jamen, der har været Big Bang, og alt hænger sammen naturvidenskabeligt syn. Og så verdensforståelsen nu er så, at man har givet afkald på det gamle syn på verden, som så er den religion og overtro. Samtidens kunstnere giver nu deres egne bud på, hvordan naturen ser ud. Det behøver ikke at være naturvidenskabeligt eller religiøst eller noget. Et eksempel er Keith Tyson. Jeg kan ikke huske noget. Et eksempel var Keith Tyson. Han er en 43-årig britisk kunstner, som laver mediekunst, men også maler og laver installationer, som vi blandt andet så i går og også skal se i dag. Han mener, at vi lever i et risikosamfund, hvor vi selv er skyld i de konsekvenser. I gamle dage, der kæmpede de mere med naturkatastrofer, altså hvis nu er kommet jordskælv eller noget. Nu til dags, der er vi selv skyld i naturkatastrofer, for eksempel den globale opvarmning. Der er der vores egen skyld. Eduardo Kac, han er en kunstner, som mener, at vi lever i det her risikosamfund, og vi selv er skyld i katastroferne. Han er født i Rio de Janeiro i 1962, men nu bor han og arbejder han i Chicago. Han har lavet sådan en mikrochip på et tidspunkt for et par år siden, hvor han satte den ind i sin krop, for at vise, han ville prøve at leve, som om han var ikke en robot, men han ville prøve at komme ud med, at vi mennesker er blevet mere og mere afhængige af elektronik og sådan noget. Han lavede et kunstværk, der hed Time Capsule, jeg kan ikke finde noget udtalt, et forhold mellem mennesker og teknologi. Så han ville vise, at han ville komme med et budskab om, som vi sagde før, at mennesker er blevet meget afhængige af teknologi og sådan noget. Han kalder sig selv for en bioartist, altså noget, der har med det levende at gøre, naturligt at gøre. Hans mest berømte kunstværk er Alba the Rabbit. Det er så Alba, en genetisk fremavlet selvlysende kanin. Den har han så lavet for at stoppe manipulation mod naturen. Altså, han mener igen, at vi er skyld i alt det her, og nu vil han så vise, at hvorvidt vi faktisk kan gå. Og så har han så lavet den her kanin, for at vise, vi skal stoppe med det her. Nu vil vi så lave en analyse af den her kanin. Det er en kanin, som man kan se på billedet. Det er blevet fotograferet med et kamera. Det er mørkt, så man kan se UV-lyset. Kaninen indeholder sådan noget green fluorescent protein, som så giver den grønne farve. Og grøn farve betyder egentlig håb. Så det er måske et håb for, at man ikke skal manipulere med naturen mere. Det er så Eduardo Kacs håb. Altså igen, samtidskunstnere har deres egen syn på naturen og også deres eget håb. Mange synes nok, at det er synd for kaninen. Det synes vi. Altså, den levede jo et normalt liv. Og lige pludselig så har de bare proppet noget green fluorescent protein ind i den, for at give den noget farve. Men den levede egentlig bare et normalt liv, indtil den døde her for et år siden. Vi føler nok lidt skyldfølelse, at vi synes, det er gået for langt, det er over grænsen, det er i gang i nu, og vi synes nok også, at det er over grænsen, at de sådan har gjort noget ved den her stakkels kanin. Så det er egentlig bare for at opsummere, for at vise, at vi er gået for langt, og vi igen lever i det her risikosamfund, og vi må stoppe nu.